Hej. Hvis du er ung og går rundt med nogle tanker eller problemer, der fylder rigtig meget for dig, og synes, det er rigtig svært at få snakket med nogen om det, så har vi Tønder-chatten, som er et tilbud til unge her i Tønder Kommune, hvor du kan chatte med en voksen, der sidder og kan svare på dine spørgsmål, eller hjælpe dig videre, eller du kan få øvet dig lidt i at få sagt det højt, det der er lidt svært for dig. Du kan chatte med os om alt. Der er ikke noget, der er pinligt. Der er ikke noget, der er for stort eller for småt. Det er lige netop det, som fylder for dig, og som du synes er rigtig, rigtig svært at få snakket med andre om. Så derfor kan du bruge os, om det så er noget med skolen, eller kæresten, eller mor og far. Det kan være hvad som helst, så du er velkommen til at chatte med os. På chatten kan du være helt anonym. Du skal ikke oplyse dit navn eller hvor gammel du er. Det er helt op til dig selv, hvad det er, du vil oplyse til os. Men det vigtige er, at du er anonym, og det du skriver til os kommer ikke videre.